Hjælper du far med at lave salat? Salat? Ja, du laver salat. Og prutter. Hvem er det, der prutter? Og den prutter. Er det salatprutten? Det er salaten, der prutter? En prutter. Osteprutter. Er det osten, der prutter? Jeg tror, det er Elliot, der prutter. Skal du vise far salaten? Hvad er det, du spiser der? Ost. Er det ost? Hvor lækkert. Skal osten ikke også over i salaten? Ja? Smager det så godt? Hov, det er risene, der er klar. Chokolade. Ja, risene, de er klar. Men vi skal lige lave salaten færdig. Hvad for noget? Risen er klar. Leia og bobledumme. Boble.